meget frivillige herude. Men når sidste mand er løbet ind, må vi så godt gå ud, så vi kan få fornemt. Nej. Må jeg så godt gå ud inden? Ja. Vil du ikke hellere uden for at stå, så du kan mærke det? Så du kan se dem løbe ind? Ellers ser du bare bagdelen af dem her, jo. Eller hvad?